Go, så starter du. Hallo så. Hey. Her er første video med mig, Mathias. Og vi har lyst til at spille lidt tjekke. Så lad os prøve at finde et eller andet sted, vi kan bo. Jeg skal den her vej. Ja. Oh. Det kan godt være, at I kan høre noget i baggrunden af mig. Det er bare fordi jeg er hjemme hos min mor. Er det et rubber tree, jeg kan se der? Lige fremme. Oh shit, der. Ja, der er rubber tree. Lol, jeg kan heller ikke så meget noget. Storm. Vi kan prøve. Tag den økser frem og bruge den. Står lige foran dig. Det kan jeg sgu høre, ikke? Nå, så går vi bare videre. Ja. Du prøver at gå over til huset, så prøver jeg at finde et sted, vi kan bo. Men nu er jeg så lige glemt at sige. Men det er det sæson 1, episode 1. 1-1. Og der kommer lige et lagfight. Ja, det kommer på mig. Og jeg har fundet en quarry. En hvad for en? Ja. Og jeg kan heller ikke se quarryen. Hvad? Nej. Lol. Hvad? Jo. Ja. Der kommer en lille sang i baggrunden. Nej. Jeg er hjemme hos min mor. Og så går min lille bror. Hvad synes du så? Hvad synes du så?
Det er jeg ikke. Mm. Mm-mm. Ikke nu. Mm? Nej. Men bare så du ved, det program jeg bruger til at optage med, det kan kun optage 15 minutter. Men vi kunne optage op til flere gange, så vi får flere videoer. Jeg havde nemlig tænkt mig at gøre sådan, at vores mål er at lave quantum suit. For det er jo nok noget af det sværeste, der er i tjekket. Ja. Jeg skal have noget mad. Ja, jeg sagde bare, at jeg skulle have noget mad. Men vi skal også finde noget rubber. Og i hvert fald noget diger. Og vi skal også lave en red matter furnace. Ikke også? Ja. Hvad? Sikkert. Sikkert, bikkert, mega. Vi skal i hvert fald fundet 2 stykker jern, 2 diger, altså lige i starten, ikke? Nej, 3 stykker jern, et stykke redstone, en kiste, 2 smooth stone, trækul og en masse sten. Altså cobblestone. Men en af mine venner, han siger, at man får flere likes, bare fordi man snakker engelsk. Jeg synes, det er bedre at snakke dansk. Ja, nemlig. Ja, jeg fandt et sted, hvor man kan smadre. Jamen, jeg render hele tiden ind i factions. Og jeg har også fået sugarcane. Så har vi i hvert fald optaget 9 minutter nu. Ja.
Nej, den er på 10 minutter nu. Der er 5 minutter til den slutter automatisk. Jo. Faktisk så skal vi også lave en intro på et tidspunkt. Kan du finde ud af at lave introer? Og jeg kan nemlig heller ikke. Ja. Gex. Hvordan vil du få fat i ham? Ja. Men jeg tænker lidt på de fleste de kender sikkert Gex, så de kender også mit skin. Gex be gaming. Pumpkin. Ja. Hvad dræbte du? Lol. Hvor fint du de bosker af. Hvad? Det vigtigste lige nu det er at finde nogle rubber saplings. Ja. Dammit, jeg kan ikke se hvad for nogle warp der er. Jeg kan ikke se hvad for nogle warps der er. Rubber tree! Jeg vil også bare få en sapling ud af det. Nej, jeg siger bare, at vi må bare håbe på en sapling ud af det. Jeg var næsten ved at hakke rubber. Jeg var lige ved at hakke rubber. Det kan godt være, at I lige kan se, at min mus den hakker lidt. Det er fordi jeg optager. Det sker på den der computer. Sådan der. Hvad synes du dernede? Altså så man ikke kan grief dem. Tjern neden der. Hvad? Jeg fik 2 rubber. Hvad? Hvor meget har du? Du skal lige tilbage mig hurtigt. Vi skal slutte af nu. Der er 20 sekunder. Er du her? Jamen, så er det 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hej hej.